I fysik ses der på lys som bølger, herunder bølgeligninger, det elektromagnetiske spektrum, forsøg med laser og kvartsglas, som gonimeter og spektrallamper. Det samlede formål med forløbet er at få en forståelse for, hvad lys også kan bruges til både teoretisk og praktisk. Særligt i fysik er det at forstå teorien bag en bølgelængdebestemmelse og bestemmelsen af grundstoffer. Lys betegner den del af det elektromagnetiske spektrum, som er synligt for det menneskelige øje. Herunder er farverne i lyset afhængige af egenskaber, lysstyrke, frekvens og polarisering. For det menneskelige øje er lyset synligt fra 380 nanometer til 740 nanometer. Det er det samme som en milliarddel af en meter. Det er når lyset fordeles i små frekvens, både farverne kommer til syne for det menneskelige øje, da de i hjernen opfattes som en bestemt farve afhængig af bølgelængden. Farverne spænder fra violet til rød, herunder ses cirka antal nanometer, hvor frekvensen for de forskellige farver opstår. For bøjningen af lys med bølgelængden i et optisk gitter med gitterafstanden d gælder, at bøjningsvinklen v er bestemt ved gitterligningen n gange bølgelængden er lige med d gange sinus til vinklen. I det første forsøg i fysik arbejdede vi med laser, hvor vi med et kvartsglas ændrede kvartsglassets placering for den belyste væg. Herved skulle vi observere, om det havde en virkning på afstand fra N0 til N3, samt om farven på laseren havde en betydning for afstanden. Herunder ser man resultater fra laserforsøgene, hvor vi ved hjælp af vores resultater og formlen har beregnet bølgelængden. Vi kan ud fra vores resultater herved konkludere, at bølgelængden er afhængig af både valg laser og afstand fra laser til måling. I vores forsøg har den røde laser haft den længste bølgelængde, derud er bølgelængderne faldet i takt med afstanden, som nævnt før. Vi kan altså hermed konkludere, at vi inden for fysikken kan måle afstand og bølgelængder ved hjælp af farver og lidt simpel matematik.